så er vi kommet ud i Bo Skov den 7. maj, og vi startede i går. Her der har vi en terrassekant, hvor at, vi kan se på fien her, at der er en stor muldkerne. Og her har vi en nedgravning, hvor at det så muligvis har været et hegn, og så har man så ligesom lagt jorden på for at skabe den her vold. Og vi har fundet ud af, hvor tingene ligger via et reliefkort. Og selve markerne skulle gerne ligge her, og så lidt længere ud i skoven her også. Jeg har faktisk sådan lagt rimelig bredt her i området. Og det passer også meget godt med de her marker i forhold til, at der er en beboelse herude af. Yes, vi sidder her ved en keramikgruppe, vi har fundet ude på vores åbne flade herude på marken. Det er den her store sorte plet her, vi kan se. Det er en gruppe, de har gravet. Et stort hul, de har gravet dengang, og så har de fyldt det op med keramik, som her er noget af det, vi har fundet. Et fint renskår. Vi har også fundet nogle lidt større stykker. Den er simpelthen fyldt op med keramik. Man ved ikke helt hvorfor, om det er noget rituelt, eller om det bare er affald, de simpelthen har dynget derned. Men vi kan se, at der sidder rundt omkring mere keramik. Ej, Anna og Stine, hvad er de i gang med? Vi er i gang med at sidde, og vi har lagt alle de billeder, der blev taget ude i Nørrevig Skov. Dem har vi lagt ind på computeren, og så er de blevet navngivet. Og nu sidder mig og Stine og kigger alle billederne igennem og skriver ned, hvad der er på de billeder. Yeah. Så det vil sige for eksempel et billede som det her. Det er profilfoto med Marcos i venstre side. Og så går man ellers bare henad og beskriver dem